Hej, jeg hedder Jonathan. Ja, hej, jeg hedder Jonathan, og jeg skal snurre rundt og falde ind, og så skal vi se, hvad der sker. Tobias, du skal ikke. Tobias. Det er nok, Tobias. Ryk mig lige lidt tættere. Okay, jeg er stadig svimmel. Flyt dig, Tobias. Tobias, fuck. Okay. Et slikhjerte. Fuck. Oh, shit. Au, ja. En halv slikhjerte. Sådan her gør man. Fordi mig og Rune. Se. Lorteting. Hvad laver du? Kom nu, Jonathan. Ja, jeg skal bare. Sådan. Fuck. Tobias, når om rundt. Det var meget udelikat. Så skal du lige se, hvad du hedder. Jeg hedder Tobias, og nu skal I jo stoppe mig.